Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Har du nogensinde tænkt over, at det faktisk kan lade sig gøre, at du får meget bedre resultater, end du gør nu, ved også at bruge meget mindre tid? Det er jo nok en af de ting, som de fleste mennesker går og bruger deres tid på hver eneste dag og tænker over. Hvad kan jeg egentlig gøre for at få meget mere for hånden, være meget mere effektiv? Du måske tjene nogle flere penge, eller skabe bedre resultater ved faktisk at bruge meget mindre tid. Og det kan jeg fortælle dig, det kan faktisk godt lade sig gøre. For der er et princip, der hedder 80-20-princippet. Måske har du hørt om det før. 80-20-princippet betyder, at ca. 20% af de kunder, der er i en virksomhed, det er dem, der står for 80% af omsætningen. 20% af de produkter, en virksomhed har, det er dem, som der genererer 80% af omsætningen. 20% af det, du gør i din hverdag, det er det, der giver dig 80% af dine resultater. Hvis så frem til fald, at du laver de rigtige 20%, så kan du spare rigtig meget tid, rigtig mange penge og få meget bedre resultater. Se, du kan bruge det i alle mulige situationer i dit liv. Du kan bruge det inden for parforhold, du kan bruge det inden for din forretning, du kan bruge det inden for sociale relationer, din kost og din krop osv. 80-20-princippet. Det var faktisk en italiensk økonom, der hedder Pareto. Det hedder også Pareto-princippet. Den italienske økonom Pareto, der opdagede det her princip, han fandt ud af, at 80% af Italiens økonomi var ejet af 20% af Italiens befolkning. Han fandt også ud af sin egen have, at 80% af alle de ærter, han fik på sine ærteplanter, de kom fra 20% af planterne. Så det er ret vildt at tænke på i vores liv, der er det her princip ret universelt, og det er det helt sikkert også i dit liv. Jeg giver dig tre eksempler inden for forretning. For eksempel, jeg har gjort det, at jeg har brugt nogle år her på at banke min egen forlagsvirksomhed op. Men det jeg fandt ud af, det var, at til at starte med, der ville jeg gerne lave rigtig mange forskellige produkter, og jeg ville gerne hjælpe kunderne så godt som muligt. Så jeg satte mig ned og tænkte over, hvad vil kunderne gerne have, og jeg udviklede en masse forskellige ting, og jeg kunne blive ved med at udvikle og udvikle og udvikle. Men det der var meget interessant ved det, det var, at jeg fandt ud af, at 80% af min omsætning, den kom fra 20% af mine produkter og de ting, jeg gjorde. Altså typisk et eller to af mine foredrag og en workshop. Så det vil altså sige, at 80% af min omsætning kom fra to eller tre af mine produkter. Så tænkte jeg, okay, hvorfor skal jeg så bruge så meget tid på alle andre produkter, hvis jeg kan skære ned? Og det gjorde jeg så, og det gav mig rigtig meget mere succes. Så det kan du gøre i din egen forretning og tænke over, hvad er de rigtige 20% hos dig, der genererer 80% af din omsætning. Du kan også bruge det i venskabelige relationer. Nogle gange så kan man blive helt stresset over alle de her venner, man skal socialisere med netværk med, eller måske ikke kun venner, men også bekendte. Og nogle gange kan man gå og have dårlig samvittighed, hvor man ikke lige får ringet til ham eller hende, og ikke lige får skrevet tilbage og ringe osv. Og jeg siger ikke, du skal lade være med at være sammen med dine venner eller netværket til at bare tænke over, om der er nogen af dem, der giver dig meget mere livskvalitet og gør dig meget mere glad, og du synes, det er meget sjovt at være sammen med en anden. Og så finde ud af, hvem de er, og så bruge mere tid på dem. Det er måske de 20%, der giver dig de 80% af din glæde og lykke og livskvalitet, når du er sammen med andre mennesker. Og den sidste ting, du kan tænke på i parforhold, prøv at forestille dig den her, måske du har hørt om den før, at manden kommer hjem fra arbejde og har travlt osv., og han kommer hjem, og så er han hjemme, og så er han hjemme i 5 timer, og så er sammen med sin kone, og så siger konen, skatter, prøv at høre, vi ser aldrig hinanden, og så tænker manden, sådan, ser hinanden, hvad mener du, vi har været sammen i 5 timer nu, 6 timer måske? Og det, der er interessant her, det er, at manden måske ikke lige forstår, at de 5-6 timer, han har været sammen med sin kone, der han sidder og brugt den på Facebook, eller fjernsynet, eller sidder og tjekker sin telefon, eller sidder og være på computeren. Hvorimod ham, den anden mand, der kom hjem måske 2-3 timer senere end den her første mand, han kan være sammen med sin kone måske en time til halvanden, fuldstændig nærværende og være der 100% i hendes selskab, og være til stede i nuet, og han får ikke noget brok. Så nogle gange skal du tænke over, hvad bruger du din tid på, og så tænke over, hvilke 20% af din tid genererer 80% af dine resultater. Og du kan også vælge at sige, det kan også være inden for kost og træning. Altså hvis nu man tager alle de der koncepter, der er lavet i dag med, hvad man skal spise, og man skal jo fandme næsten bruge al sin tid på at tænke over, hvad man skal spise og ikke spise. Gå nu back to basics og sige, okay, det er godt at få drukket noget vand. Altså 85% af vores krop består af vand, så det er meget godt at få drukket noget vand. Og hvis du tvivler, hvor meget vand du skal drikke, så er det... Hvis du tager halvdelen af din kropsvægt og dividerer med 2, og så sætter et komma imellem. Hvis du vejer 60 kilo, divideret med 2, det er 30, og så et komma, så er det 3,0, det er 3 liter. Så drik en måske her i sommerperioden 3 liter om dagen, helt basically. Spis noget mere frugt og grønt, og så hold dig for sukker og alt hvad der hedder hvidt brød og pasta osv. Så vil du finde ud af,
at du får 80% af resultatet, i stedet for alle de der ting og sager. Man skal jo næsten være professor i kost for at følge med i, hvad der sker i øjeblikket. Men brug nu de her basics, og så brug 80-20-princippet i dit eget liv. Så tænk dig lige godt om lige nu. Hvor i dit liv kan du egentlig prioritere anderledes? Hvilke 20% af de ting, du går og gør nu, skal du have meget mere fokus på, end du har i forvejen, for at få de allerbedste resultater. Så husk nu 80-20-princippet. Det sparer dig tid, det sparer dig penge, det sparer dig måske en masse bøvl og ballade i dit liv, og du får meget bedre liv, og du bliver meget mere effektiv, og du får meget mere for hånden. Vi ses, ud, ven. Ha' det godt. Hej hej.